besøge en af vores ældre medborgere her i Aars. Og jeg ønsker jer en rigtig god time. I dag til vores ældremagasin er vi taget ned på Solhaven i Aars, og vi skal snakke med Peder Jørgensen. Ja. Er det rigtigt? Ja, det er det. Peder Jørgensen, hvor gammel er du? Jeg er 87 år. Jeg er født 3.11.1902. År siden? Ja, så, det er. Og mit barndomshjem, det var i Nyrup, her ved Aars, Nyrup ved Aars. Hvor mange søskende var I det hjem? Vi var syv. Og syv. Og der er kun den ældste, og så de to yngste piger tilbage. Og den ældste, det var jeg med. Du er den ældste? Ja. Og så er to brødre døde og to søstre. Og der er kun de to yngste søstre tilbage. Og så den ældste. Peder, er du opvokset på landet? Ja, det er. Hvordan var det i sådan et hjem med søskende? Ja, vi fik der føren hver dag. Vi gik aldrig sulten i søvnet. Men jeg kom ud tjene, der var 11 år. Og tjente i 25 år, så blev jeg gift med Helme Høv. Var du ude at tjene i 25 år? Ja. Det må have været på flere forskellige steder. Ja, det var som nævnt. Jeg havde 8 plads i de 25 år. Jeg var nede på Rigsgård i Nyrup. Det var i mange år. Hvor mange folk var I der? Ja, det var 2 karl og sådan en dreng. En konfirmeret dreng. Og så 2 piger og mig og kone. Ja. Var det første sted, du kom hen? Nej, det første sted, det var i Østrup. Det var nede ved en Skeldal i Østrup. Hvad kunne sådan en bitte knægt på 11 år lave? Ja, han kunne lave mange ting. Jeg trådte køren hver dag og flytte og skulle lukke og flytte foran, og når kreaturet stod i tyge, og skulle møde i skolen klokken 7. Så der var mit tid at give an, og jeg skulle holde det der lave fest, og skulle møde i skolen klokken 7. Hvad tid skulle du op for at blive færdig med at flytte kreaturen, til du kunne? Ja, vi kom op klokken 4:30 om morgenen. Klokken 4:30. Så kunne I også falde i søvn om aftenen? Ja, vi kunne det. Men det knep med at få noget læs der for sådan en dreng. Ej, nu har jeg jo en lang dag. Vil det sige, at du aldrig fik tid til at læse? Jo, det var jeg egentlig. Hvad sagde læreren til det? Ja, det sagde jeg sådan svært til. Var der mange i din klasse, der havde det ligesom dig? Ja, der var en 2-3 stykker til dig. Tjernestrenger. De kaldes jo tjernestrenger.
Og I sad faktisk og mere eller mindre sov i timen? Ja, det kunne jeg jo ikke sove der. Nej. Men var det kun om sommeren? Ja, det var om sommeren, vi mødte klokken 7, og om midten så mødte vi før klokken 9. Hvad var jeres arbejde om vinteren? Skulle I lige så tidligt op? Ja, det var omtrent det samme. Det var. Men der var kreaturerne jo bundne inde, ikke? Jo, men det er. Ja, vi sov nok en time længere om vinteren, sådan cirka. Hvorfor kom I ud og tjene så tidligt? Jo, det er jo nærmere, som man drenger, som man er knæs hjemme, det er gode. På skadesvælder. Det gjorde vi, ja. Jamen, var det ret almindeligt dengang, at man kom ud som 11-årig? Ja, det var faktisk. Det var, ja. Men så efter 25 år, hvor du var i steder, er der nogle af de steder, du kunne fortælle lidt om? Du sådan husker særligt godt de steder, du var ude at tjene? Ja, det er på Rigsgård i Nyrup. Der var jo i mange år. Vil du fortælle lidt om det sted? Ja, det var noget, jeg kan huske dig. Ja. Det kan være, nu sidder jeg og kigger på et billede bag ved dig, hvor I har en stud spændt for en vogn. Ja. Var det noget, I kørte med, eller det? Nej, det var noget, jeg havde, der havde en om. Det er jo sådan, at tids fordryver. Hvad mener du med det? Ja. Var det noget, du kørte til sådan noget skue med? Ja, det gjorde jeg også. Og jeg kører også med for den fjerde her. Hvordan har du fået den idé? Jo, det var noget, jeg havde fået fat i sådan på flere måder. Jeg kører også med om uge på Hessel. Og i Alstrup kører vi, og i Aarhus. Brugte I dem også, altså helt praktisk derhjemme på ejendommen? Nej, det gjorde vi sådan, nej, det gjorde vi ikke. Hvordan kunne du tæmme dem sådan til at gå foran? Jo, det er, der var noget som er færdig vildt. Vi havde to, men den anden var lige så tvær, som den var vildt. Ja, det var. Hvad lavede den, når du ikke havde den til at gå foran der? Ja, vi kører mest mænd på vogn. Men jeg kører også mænd for den fjerde her. Og her er mænd og plover. Men alle sammen kun for at vise andre? Ja. Hvorfor kunne du ikke bruge den derhjemme? I dit arbejde? Ja, der har jeg heste. Ja. Men hvad var fordelene ved heste frem for sådan en stud foran? Ja, det gør sådan. Hesterne, de er jo mere hurtige. Dem der kører med stud, kommer også med. Det er også på. Det er her. Dem, der kører med stud, de kommer også med. Men det var altså i mange år, at du kørte ud og viste sådan en studevogn. Ja, det var en 3 år der. Men skal vi kigge lidt tilbage på, hvornår du selv startede som landmand? Ja.